Very minus sad, 20. Ej, så sidder der en der, altså timing, som lige kaster en fucking flash. Timing. Fucking timing. Fucking timing, mand. De har B. Tofu der bare med 6.500 på lommen, ligger med en MP7 i pop. Øjen bløder seriøst. Du lige bare plant, bare defuse. Bare vent lidt, bare sid der lidt, altså. Rejs op, Det her Metal Gear Solid gameplay. Три полоски. Two. Hvor er en C-ting? Ja. Close life, close life. Jeg blik. Så er det ikke nu? Jo, jeg står bare klokken 12 i nat. Ah. Lang. Nice. Hvad var det? Knife i luften! Det er sgu da ikke knife i luften! Reese løb mod mig, i det jeg løb mod ham. Læs jo din skål, altså! Det var bare fordi, jeg fucking... Jeg nåede lige løb igennem, hvad hedder det, Fine Ape. Han er sindssygt. Og jeg var sikker på, at han lige kan... Jeg var så sikker på, at fucking ikke blev det. Så meget afgangs i 1,5 cm. This fucking game. Okay, it's 2 and 3, you can still... It's 1 and 3, you can still do this. Smoking, because we don't need smoke now. One more. One more! B. A lot of B. One more! A lot of B. Jeg skal urinere med min piggemand på en pink i kongen træ. Altså er de 100.000 fikset børneopsparing i 2014, der er nu 50 til den. Jeg fik 50, og 5 fik jeg i hånd. Fordi du har sådan i røven, eller? Han har bare taget dybt i røv. Jeg har bare plopper mig ind her, tak. Lyst. Okay. Flasher ud. To gange. Flasher en gang til. Push you somehow? Yeah, dog. You just fucking enable anti cheat. I did enable it. It is enabled. Ah, finally, man. If we lose some of my pills. No, but if we lose a game like that again, I'm literally not gonna play with any one of you ever again. Oh my god. But then you'd have no friends. Yeah. That's too but, nice. But I was top I'm still again. Here. The ace push. Yeah, big clear. The full logo, the full logo. Sati.
Jeg siger det kun for tilt, så jeg ved det tilt om. Hvis jeg får mange kills, så siger jeg det. Godt nok, Mega Frags, eller? Ja, han er også noteret for dem. Sådan, Su! Ej, det var ikke god. Fucking troller, en hel bander. Troller? Hvis I er nogen fucking trolle, altså. I med den der trolleri, og Chris, du er bare lille skid. Du var bare hvis lille skid kun kunne sige, du er sje i hovedet. Good fight, Book. Det er simpelthen ikke rigtigt, det er. Det er simpelthen ikke! Hey, Bruce, er du klar? Bruce, kom her, kom her, kom her. Kom her. Booby. The mans. Booby! Så bakker vi ned i sammen. Så bakker vi ned. Op på mit hoved. Hvor, du, de rappeller jo. Kom. Okay, du er klar? Hop. Altså, stå op. Sådan der. Du er klar til, at vi bakker langsomt? List bak, list bak her. Ja! Det er sådan, man tager. Mod dig, Sepp. Måske ind mod dig. Er der en close dig og en beside? Jeg pusher dig, back to 1 til 1! Side, nice side. Sorry. Nej, scam. Jeg er så god. Jeg er så god. Jeg er så god. Jeg er så god. Jeg er ikke kid. Suit! Det bliver jo for højden! Hvad fuck laver du? Fucking idiot! Ja, du når det ikke nu. Så er jeg tabt. Din fucking idiot. Så er jeg tabt. Chris, hvad laver du? Jeg tror, du var meget tættere på. Jeg tror, du var meget tættere på. Men hvorfor stoppe den? Hvorfor har hun stoppet den? Jeg ved det ikke, fordi det vil gå hurtigt, hvis Sue står på siden af mig. Nå, no. No, ja, hvis Sue står på siden af dig, så går det hurtigt. Så skal man nemlig samarbejde. Fuck, hvor er det dumt, det der, Chris. Det er da seriøst, at man bare ryste, han ryste strømstik ud i sit røvhul.